Mobile House har siden 1961 leveret kvalitetspavilloner til det danske marked. De sidste 60 år har vi gennem vores innovative tilgang til markedet hævet standarden for bæredygtige modulløsninger i branchen. Optimum-serien er vores nyeste udvikling, og med disse moduler kan vi nu tilbyde DGNB-certificerede kontormoduler til det danske erhvervsliv. Optimum giver uendelige muligheder inden for opbygning af midlertidige kontormiljøer. Faciliteterne er fuldt ud på højde med permanente kontorer og i mange tilfælde langt bedre. Kontor- og mødelokaler har indvendig lofthøjde på 2,5 meter og fremstår lyse og rummelige. Ventilationen er med varmegenvinding, som sikrer et godt indeklima, og modulerne er også lydisoleret, hvilket er medvirkende til at skabe et godt arbejdsklima. Optimum kontorfaciliteter har indbygget varmepumper som standard. De har et utroligt lavt energiniveau og kan efter ønske udbygges med solcelleanlæg eller lignende. Optimum-løsningen er skalerbar, så den kan tilpasses lige netop jeres behov. Det er også muligt at bygge op til 3 etager, og der kan tilmed vælges tagterrasse, så man har et sted at afholde fredagsbaren. Er I vokset ud af jeres nuværende rammer, så lad Optimum indgå i jeres næste kontorudvidelse. Mobile House. Bæredygtighed er ikke bare noget, vi siger, det er noget, vi gør.